Snart kan man risikere at skulle betale 7 kroner for et æg i supermarkedet, hvor man førhen måske bare skulle betale en halvanden krone for et æg. Og det er fordi, at der er prisstigninger på fødevare lige nu. Vi har lavet den her video om inflation tidligere. Og nu er vi på den igen, for priserne på fødevarer, de stiger, og de stiger meget lige nu. Faktisk har vi i april måned set den højeste årsstigning i forbrugerpriser i mere end 35 år. Og egentlig kan man sige, at de prisstigninger, som du ser i dit supermarked, bare afspejler de udfordringer, som vi har ude i verden lige nu. For eksempel har Ruslands invasion af Ukraine betydet, at den rapsmark, jeg står på lige nu, er omkring dobbelt så meget værd som normalt, fordi vi ikke kan få raps fra Ukraine, som vi plejer af gode grunde. I sidste ende, der betyder prisstigningerne, at du får mindre for de penge, som du har. Så lad os lige kort gennemgå helt konkret, hvorfor er priserne på fødevarer, de stiger lige nu. Der er flere årsager til, at priserne på fødevarer, de stiger. Og mange af dem, de hænger også sammen. Den første årsag, det er Ruslands invasion af Ukraine. Rusland og Ukraine er begge nettoeksportører af en masse landbrugsvarer, som bliver brugt i produktionen af fødevarer. Ukraine, de eksporterer hvede, majs, raps, solsikkeolie, og Rusland, de er blandt verdens største eksportører af gødning. Tilsammen der står Rusland og Ukraine for omkring 30% af hele verdens hvedeeksport. Og det er altså hvede, man bruger til for eksempel gryn, pasta, mel, brød, som jo bliver spist over hele verden. Allerede inden krigen, der var priserne på hvede steget rigtig meget, så krigens udbrud har kun gjort ondt værre. Det kan man for eksempel se på den her graf, som viser prisen på hvede i 2022. Der er altså en ret tydelig stigning her lige omkring krigens udbrud. Men udover hvede, så er andre korn som majs og ris utrolig vigtige for landmændene, fordi de bruger det til deres dyrefoder, og især til grise og køer. Når foderet det bliver dyrere, så bliver produktionen det også, og dermed også produkterne i supermarkedet. Årsag nummer to er, at energi som kul, gas, olie, el er blevet meget dyrere. Rusland har troet med at afbryde leverancen af gas til Vesten, hvis EU og USA de gør alvor af at stoppe importen af russisk olie. Det har skabt usikkerhed, og som reaktion så er priserne steget. Og når gasprisen stiger, så er det også meget typisk, at priserne på el stiger, fordi der er en meget tæt sammenhæng mellem prisen på gas og el. Så når priserne på energi stiger, så stiger omkostningerne for produktionen, og dermed igen prisen på de varer, der er nede i supermarkedet. Årsag nummer tre er coronakrisen. I takt med, at verden er begyndt at genåbne efter corona, og vores økonomi er begyndt at stabilisere sig igen, så er der også kommet en langt større efterspørgsel på energi. Folk er tilbage på kontorerne, de kører på arbejde, og de bruger bare generelt mere energi. Det betyder, at der har været en global større efterspørgsel på energi, og det har igen fået priserne på for eksempel brændstof og el til at stige. Det samtidig med, at Vesten sanktionerer Rusland, har også fået for eksempel priserne på gas til at være næsten historisk høje. Årsag nummer 4 er klimaet. Der er rigtig mange områder i verden, der har været ramt af en dårlig høst på grund af dårligt vejr. I Indien har man for eksempel målt den varmeste marts måned i 112 år. Det forventes at reducere deres produktion af hvede mellem 6-10%, som igen bliver brugt i rigtig mange fødevarer, og især er vigtigt i lande, hvor gennemsnitsindkomsten er lav, fordi det er en af de billigste fødevarer at blive mæt på. For at holde priserne nede på fødevarer, så er der rigtig mange af de lande, som selv eksporterer fødevarer, der er begyndt at pålægge sig selv restriktioner på deres egen eksport. Det gør man meget logisk, fordi man gerne vil sikre stabile forbrugspriser og ressourcer i sit eget land. Det er ret tydeligt, at der er tale om en slags perfect storm. Ruslands invasion af Ukraine har gjort, at eksporten af fødevarer er blevet totalt reduceret. Priserne på gas, el og olie er steget efter corona, og samtidig med det, så sanktionerer Vesten Rusland. Derudover så presser klimaet flere landbrugsområder, så vi får en dårligere høst. Og al den usikkerhed bremser den globale handel, fordi man begynder at lægge flere restriktioner på eksporten. Og det er kombinationen af alle de her ting, der gør, at priserne i dit supermarked i sidste ende stiger. Finansministeriet de forventer, at inflationen kommer til at ende på omkring 5% for 2022. Men det er der lidt uenighed om, fordi hvis man spørger administrerende direktør Per Bank for Salling Group, så vil prisstigningerne på madvarer formentlig komme til at ligge tættere på 10% end på 5%. Det var en video om stigende fødevarepriser. Jeg håber, at det gav et bedre indblik i, hvorfor at priserne de stiger. Og så at du vil give videoen et like og abonner, hvis du ikke allerede gør det, fordi det hjælper os rigtig meget. Og det var egentlig bare det, så vi ses næste gang. Hej!